Et minut. Ej. Mindre end et minut. Øj. Skal noget. Til det ikke. Vi tæller bare ret super fast på Sunni. I dag har jeg godt mærket, at jeg er nervøs. Faktisk helst, hvis det lige ikke blev filmet. Og tænk nu, hvis jeg går ind i det forkerte sted, eller overhovedet ikke passer ind. Jeg vidste ikke, der var så meget til Calculus. Ingen vej tilbage. Wow. Det kan du da godt finde ud af. Ja, jeg har haft en walkie-talkie på hele weekenden, så det burde efterhånden være noget, man kender. Jeg var med til at lave en festival, og så havde vi fået udstyret os selv med sådan nogle walkie-talkie'er. Jeg havde lige sådan en fast på skulderen, lige kan kigge på, og så lige snakke, og så blev det sådan ud til alle dem, der havde brug for at vide noget. Hvor skal vi hen? Vi skal egentlig bare lige ned ad vejen her. Jeg bor forholdsvis tæt på. Jamen, jeg har faktisk lige haft min første vagt på mit nye arbejde. Jeg er startet op i Føtex, op i Storcenter Nord. Jeg er til dags lige flyttet til byen. Jeg har haft min lejlighed et stykke tid, men jeg har arbejdet stadig hjemme i Horsens. Så det var lidt frem og tilbage, men nu er jeg endelig flyttet ordentligt i min lejlighed og fået møbler op, og nu føler jeg egentlig lidt mere hjemme heroppe. Jamen, vi kan faktisk se min lejlighed herfra, så det er dejligt kort. Og så ligger Uni faktisk der, hvor jeg skal læse. Det ligger lige ned ad vejen her. Jeg tænker, jeg skal ud og gå i dag faktisk ned til der, hvor vi har første dag i morgen. Det er jo i morgen. Lige for at se, hvor lang tid det egentlig tager om at gå derned og tilbage igen. Så lige for at finde ud af, hvor tidligt jeg skal sove i morgen tidlig. Velkommen til min lejlighed. Ja, træd indenfor her i mit køkken. Det er også en ting, når man flytter hjemmefra. Man sætter en masse ting ind i nogle skabe, tænker, det er lige der, det skal være. Så kan man ikke finde dem 5 sekunder efter, fordi de står jo ikke ligesom de står derhjemme med mor og far. Men jeg tror, det er heroppe, jeg har min skole. Halløj. Hej Andreas. Ja, det er så det er her, jeg bor. Der er ikke nogen elevator, så sådan er det jo bare. Vi bor 3 mand her. Mig og så to, jeg har mødt under min værnepligt. Det her det er så vores stue. Nej, hun kommer. Hej skat. Hej skat. Hej. Vi har lige besøg. De går og filmer. Hej. Hej. Vi skal have pasta carbonara i aften igen. Håndlederne, de arbejder bare. Væk med dig. Væk med mig. Vi siger altid hej skat til hinanden. Det gør det sådan lidt mere hjemligt. Mange ikke skal ro. Altså, i forhold til at starte i morgen, så synes jeg, har lidt angstprovokering over, at jeg ikke har fået et hold endnu, heller ikke. Så jeg har ikke kunne få lov til at ind og stalk dem, jeg skal få studie med. Det ved jeg ikke, om det kun er mig, der synes, det kunne være lidt fedt at se, hvad for nogle typer der man skal læse med de næste 3,5 år, fordi det kan bare betyde rigtig meget for et studie, hvem man kommer til at læse sig med, og har jeg nu valgt det rigtige, eller er det bare nogle typer, der er sindssygt meget klogere end mig, der er derinde, eller... Det er spændende, hvad det er for nogen, jeg skal gå sammen med. Jeg skal jo starte på mekanik, og det er sådan lidt, det er meget spændende lige at se. Jeg ved ikke helt, hvordan der var ledes mine studiekammerater, hvordan de kommer til at være, og hvordan miljøet kommer til at være. Altså om det er en slags mennesker, jeg kommer til at passe ind sammen med. Ja, jeg ved ikke, om jeg finder dem, jeg søger, det, eller om de finder mig, kan man sige. Det må jo tiden jo bare vise. Morgen. Jeg tror også lige, at jeg er være klar, faktisk. Jeg synes, i dag kan jeg godt mærke, at jeg er nervøs. Og det troede jeg ikke, jeg ville være. Jeg troede ikke, jeg ville være så nervøs, som jeg er lige nu. Og tænk nu, hvis jeg går ind i det forkerte sted, eller overhovedet ikke passer ind, eller slet ikke er klog nok til det studie, jeg har valgt. Og altså, jeg havde en lille smule tør krise. Det her, det blev 5. og sidste outfit. Og jeg tror, det er det, vi går med. Det er i hvert fald for sent nu at skifte. Jo, det bliver det. Ja. Ingen vej tilbage. Klokken er nu 6:30 om morgenen. Jeg vågnede her klokken 6, og så kunne jeg bare ikke falde i søvn igen. Så har jeg bare ligget og tænkt. Jeg ved altså på, hvad der kommer til at ske i dag. Jeg er bare glad for, at vi skal have resta i dagens aftensmad, så behøver jeg ikke lave noget nyt. Det er jo altid fremskridt. Jeg kan lige en god lev hos dig, dreng. Så jeg tror, det er det, jeg umiddelbart kommer til at tage med. Jeg føler mig som en dreng, første skoledag i 0. klasse. Det er også lidt det, jeg er. Det vil jeg gerne erkende, men det er mærkeligt. Er det den rette påklædning, det her? Det aner jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan ingeniørstuderende de ser ud, eller hvordan det er meningen, vi skal se ud. Jeg synes selv, jeg havde en ret god plan om, at jeg ikke ville være nervøs i dag, men det er som om, der er noget inde i min
altså ind i min krop eller min hjerne, der ikke lige helt ind i med mig der. Hey. Ja, er de 60 meter længere, så til højre. Okay, super, tak. Jamen, så er der jo ligesom sat en stemning på vores sådan af. Jeg tror, der er kors ind herovre. Eller sidder der nogen der? Så snupper jeg den. Jeg kender to på nogle af de andre hold. Det er så også det. Alle sammen. Prøv at se, om I kan efterligne, hvad de laver heroppe. Er det dumt, at jeg tager min taske med? Du ved ikke, hvor mange andre der. Var det kun til første semester, det var? Ja, det tror jeg. Jeg er lidt bange for det. Jeg vidste ikke, der var så meget til kalkulus. Uha. Vi er nu her midt på første dag. Der er lidt kommet sådan en forløsning på alt det der stress, og hvem man skal gå på studie sammen med, og ligesom har fået nogle ansigter og nogle navne på, helt klart også. Altså lige hjulpet den der klub i maven til bare at sige, vi har lige fået vores studiegrupper, og også lige hørt omkring dem, og sådan, de har også gået med alle samme bekymringer, som jeg har. Så det er godt at vide, at jeg har ikke været alene om at have det sådan her i morges, og være sådan, hvad skal der ske? Den første uge, det var vildt. Der var meget fest, og en god klasse, virkede det til. Det skal nok blive hyggeligt. Det virker som en kæv flok. Det er 3 år med de her mennesker, og ja, der virker til at ikke ligefrem at være det nemmeste studie i verden. Det skal nok blive spændende. Jeg tror på det. Jeg kan spørge mig halv om det, om jeg stadig tror på det, men lige nu tror jeg i hvert fald på det. Det skal vi sgu nok klare. Det vi måske har brugt et halvt år på gymnasiet, det er måske bare en lektion nu her. Det er ikke et nemt fag. Ja, sammen. Altså, vi skal få det til at fungere. Det er frustrerende, og jeg vil gerne kunne det hele. Jeg føler lidt, det er det, man er der for. Men det er det bare ikke.